kasket på. Ej, vi tager den uden. Vi tager den uden kasket i dag. Den er der. Kan man bare skrive nogle noter. Videonoter, særlig. Ej, okay. Skal vi komme musik? Luk den ned. Ja! Let's go! Velkommen til en ny video her på kanalen, venner. Jeg er alene. Johan han er i Norge, og ja, han er helt oppe i det nordligste Norge. Og grunden til, at Johan han er væk, det er simpelthen, fordi han, han er nede og lave en ny video, venner. Fordi der kommer en ny video ud i morgen, så vær ops på det. Det er torsdag dag. Kommer en ny video ud fredag. Det plejer det ikke at gøre. Og det er simpelthen fordi, at vi starter en ny serie. Den bliver ikke så regelmæssig. Men det er simpelthen, at vi tager ud og besøger de smukkeste fodboldbaner, der er i hele verden. Johan er taget til Norge nu for at besøge en af dem, så så glæder jeg til den. Det bliver nok en lidt atypisk video, nok mere flot og fortællende end stemning og sådan ting. Så vær klar på det i morgen herinde på kanalen. Så tryk på klokken, så er I sikre på, at I får en notifikation på jeres telefon eller hvor nu ser den henne. Og mens jeg er der noget, så like og subscribe, hvis I ikke allerede gør det, venner. Fordi det her, jeg glæder mig til, det er nok min yndlings... udover stadionture, så er det nok min yndlingsserie. Og det er nemlig Transfer Torsdag. Ja, yeah, det har jeg glædet mig til at sige. Vi skal tilbage til Transfer Torsdag. Det er simpelthen fordi, at transfervinduet, det starter igen lige om et øjeblik. Der går ikke mange uger. Jeg tror faktisk kun, der er én spillerunde tilbage i Superligaen. Så går de på vinterpause. Der er nogle ligaer, der allerede er gået på vinterpause. Og så kommer der en masse transfers igen. Og det er noget af det, jeg bedst kan lide ved fodbold. Det er simpelthen de her transferrygter og transfers, der bliver lavet. Så derfor har jeg fundet et par transferrygter i dag. Transferrygter. I dag, som vi skal snakke lidt om. Jeg smider dem ud, og som altid, så lad os få en god snak om den ned i kommentarfeltet. Så hvis der er noget, ja, nogle holdninger, som jeg har, som I synes er helt ude at skide, så skriv dem ned i kommentarfeltet. Og hvis der er nogen af transfers, som I har hørt, det er der nok, fordi det er lang tid siden, vi har lavet en. Men nogle spændende transfers, som I har hørt, så skriv mig også ned i kommentarfeltet. Så kan det være, at vi får en lille snak dernede omkring den. Den første, jeg har, det er nok også en af dem, som de fleste har hørt om. I hvert fald spilleren, for vi snakkede om i sidste video. Der er en link op i kortet, op i kortet må det være. Og det er simpelthen Zlatan Ibrahimovic. Der var mange rygter om, hvor han skulle hen. Først så sagde han, at han var færdig i MLS, og han ville væk fra MLS. Så sagde han i en Instagram-video, at Spanien, jeg er på vej til jer. Det har åbenbart bare været på ferie, fordi ja, det virker ikke, som om han er på vej til Spanien. Så lagde han et billede op på Instagram af en trøje, hvor en Hammarby-trøje med en knap på ryggen. Det var så bare de her aktier, som vi snakkede om i sidste video. Og nu har han så et interview til et magasin, der hedder GQ Magazine Italia. Det vil sige, at han er på vej tilbage til Italien. Han vil spille for en klub, som skal tilbage i deres storhedstid, som måske ikke er der lige nu, men han vil simpelthen hjælpe dem tilbage i deres storhedstid. Og her der er der simpelthen snak om AC Milan. Hvis man så lige bare kigger på dem, så gør de det måske ikke sådan vanvittigt godt. Så folk kan huske AC Milan, så har de altså været i en del Champions League finaler. De har i hvert fald været i en, så vidt jeg husker. Det har de, fordi de har spillet mod Liverpool. Og det er altså ikke en stor klub mere, venner. De skal tilbage igen, og en af de måder, man gør det på, det er altså ved at få en angriber, som scorer en masse mål. Man troede, man har fundet ham i Piacek sidste sæson. Han gjorde det også meget fint. Men de har altså ikke helt kunne finde den rigtige støvle i år, eller finde ud af, hvor målet står henne. Fordi de er så ikke klare, så har sådan vanvittigt godt indtil videre. Og det vil Zlatan altså komme ned og lave om på her. Jeg tror, det er i februar, når hans kontrakt udløber i MLS. Så super spændende, at Zlatan vil tilbage til AC Milan og italiensk fodbold. Det bliver spændende at se, om han stadig har niveauet til det. Han mener jo selv stadig, at han kan spille i den bedste liga på det bedste hold i verden. Men kan han reelt set også det? Det er jeg måske lidt i tvivl om. Men det bliver i hvert fald spændende at se, hvis han skifter til AC Milan. Og jeg håber lidt på, at det sker. Det kunne være sjovt at se. Og så kommer der også lidt mere sådan udfordring i Italien. Der er endnu et hold, der måske kan blomstre. Selvom der selvfølgelig er mere end et problem for AC Milan. Men det kunne i hvert fald løse noget af det. Så lige en sidste bemærkning her. Udover AC Milan, så er der også at snakke om Bologna, Roma og Napoli. Jeg synes, det var spændende, hvis han røg til Bologna. Andreas Skovolsen, dansk Andreas Skovolsen, spiller dernede. Får desværre ikke så meget spilletid, men det kunne være sjovt, hvis han røg til en klub som Bologna. Derudover Roma. Jeg ved ikke, om vi skulle bruge ham, og det heller ikke med Napoli. Fordi begge klubber har lidt samme spillertype i Edin Dzeko og Fernando Llorente.
Så jeg ved ikke, om han ville bare blive, altså, om der ville være for meget konkurrence. Så jeg tror måske ikke helt på den sidste. Jeg kender ikke Bolognas angriber, men jeg synes, det var spændende. Men jeg tror umiddelbart, så er det AC Milan, der er favoritterne til at hente Zlatan. Det næste, jeg har, det er en lille byttehandel. Og jeg havde ikke hørt den før, jeg begyndte at læse op til, læse lidt op til den her video, sidder og kigge på de spændende transfers, der nu engang er rygtet. Og det er simpelthen, at Arsenal og Real Madrid skulle være i gang med en byttehandel. Det skulle i hvert fald være rygter om, at de ville lave en byttehandel. Og det er, at James Rodriguez går fra Real Madrid til Arsenal. Så disse, han kommer til London-klubben. Den anden vej, der kommer Aubameyang til at gå fra Arsenal til Real Madrid. Og mange vil måske tænke, at det lyder som en unfair handel. Og det vil jeg også bare sige. Derfor så lyder det på, at Real Madrid skal betale 70 millioner euro oven i James Rodriguez for Aubameyang. Og så begynder vi at snakke. Synes jeg, at Real Madrid har brug for det her? Altså, de har lige købt Luka Jovic i sommer, så jeg er med på, at han ikke har fået så god start. De har Benzema, som... Altså, han gør det ret godt. Og det har han gjort et stykke tid efterhånden. Så jeg ved ikke, om det er det rigtige at gøre at hente endnu en angriber ind. Og bare skabe mere konkurrence. Og det er jo en mand, som... Altså, han skal have spilletid. Og han skal spille tid hver gang. Og det er ikke fordi, at Real Madrid de mangler offensive spillere. Specielt ikke, når der også skal rygter på, at de henter Eriksen, og de henter Mbappé og sådan nogle ting. Altså, der er masser af spillere, offensive spillere, de henter, kan hente, vil hente, og har i klubben. Så jeg synes, det ville være fjollet at betale 610 millioner kroner, plus en spiller for at hente Aubameyang. Altså, jeg er med på, at Aubameyang er god, det synes jeg også. Men, er det det værd? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Og jeg synes heller ikke, at... Jeg synes, handlen er fin nok for Arsenal. Altså, de får en masse kapital, en ganske udmærket fodboldspiller. Altså, han er en god fodboldspiller, James Rodriguez. Det er ikke det. Han har måske ikke bevist så meget de seneste par år, men man ved, han kan. Han er offensiv midt. Vil man så ikke bare hellere spille Özil, der er i klubben? Det er jo så mit spørgsmål. Det har jeg nok gjort. Han kender klubben, ved, hvordan klubben fungerer. Men ja, jeg synes, jeg stiller lidt spørgsmålstegn ved det her. Det ville være spændende, hvis det skete. Jeg vil... helt sikkert være klar på at se en del kampe for begge klubber, men jeg har lidt svært ved at se, hvem der skulle være vinderen i den her, om der overhovedet er en vinder, fordi ja, jeg synes, det er et stort tab for Arsenal, og jeg synes, det er et fjollet indkøb af Real Madrid. Men ja, skriv noget i kommentarfeltet, hvad I synes om den her handel. Er det noget, der skal ske, og hvem er vinderen eventuelt, hvis det sker? Så er der snak om Christian Eriksen. Overhold nu finger, og har der været meget snak om Christian Eriksen. Det starter med, at Christian Eriksen, han ikke vil forlænge, han vil prøve noget nyt. Det sagde han i sommer, da Pochettino var træner, at det vil han ikke, eller han vil prøve noget nyt. Det tog Pochettino ikke så pænt, blev bænket et par kampe, og ja, så har det taget lidt det ene og det andet. Nu blev så blevet Pochettino fyret, Mourinho kommet ind. Og så vidt jeg husker, at Christian Eriksen ikke været med fra start, siden Mourinho er kommet med. Og det virker ikke som om, at han har, altså han har tænkt sig at lade ham starte. Så det virker som om, at Eriksen er på vej væk. Og det kan allerede ske her i januar-vinduet. Og det er simpelthen fordi, at der har været medier. Der er en del medier, der har snakket om. Jeg kan ikke huske de specifikke. Men der siger, at Daniel Levy, som er han, der står for transfersene i Tottenham, at de vil simpelthen sælge ham for 40 millioner pund. Og det er vist lige omkring 350 millioner kroner her i vintertransferet. Fordi hans kontrakt udløber til sommer, så Tottenham er bare interesseret i at få en lille smule penge for ham. Og det skulle simpelthen bare være 350 millioner. Det er altså lige under hans markedsvalue. Det virker helt vanvittigt. Men hvor rører han sig hen? Ja, der har været mange rygter. Der har været Real Madrid. Så mange rygter om Real Madrid. Der skulle faktisk også være rygter om, at den allerede skulle være klar, skrevet under, og bare venter på at blive offentliggjort i næste uge eller næste uge igen. Så det er måske en, man kunne tage med. Derudover så er der Bayern, den har der været snakket om. Der var snakket om United ret meget den seneste uge, også de seneste par dage, at han simpelthen gerne ville til United. Derudover er der selvfølgelig stadig at snakke om Barcelona. Det tror jeg ikke på, at den kommer til at ske. Juventus, jeg vil ikke synes, det var godt for ham. Der ville simpelthen for meget konkurrence. Og jeg tror, jo, spilmæssigt kunne det måske godt passe til ham, men der er Dybala, der gør det så godt. Jeg tror simpelthen ikke på, at han vil få nok spilletid dernede. Så jeg synes, det er spændende at se, hvad der sker med Eriksen. Og jeg håber virkelig, han tager det rigtige valg. Men I kan skrive ned i kommentarfeltet, hvilken klub I synes, Eriksen skal skifte til, og hvorfor. Hvorfor han skal skifte til lige præcis den der klub. Jeg synes i hvert fald, det er spændende at se, om han ryger i det her transfervindue, og hvis han gør, for hvor meget.
Den næste sidste, jeg har valgt at tage med, det er en lidt hurtigere en. Det er simpelthen Rodrigo fra Valencia. Med Griezmanns afgang i Atletico Madrid og en Diego Costa, som er skadet, så mangler Atletico Madrid simpelthen en ny angriber. Og Atleticos træner skulle efter sigende have kigget til Valencia og kigget lidt på Rodrigo. Der skulle være mange, der skulle ligge på blokken, men lige med Barca skulle det simpelthen være ham, der var favorit. Han har i de seneste 17 kampe, der har han lavet 3 kasser, lavet 8 assist, så man må sige, at han er effektiv. Måske ikke lige at lave mål, men så i hvert fald bare ligge op til dem. Og han kender spansk fodbold, og jeg tror umiddelbart, at det vil være et meget godt match, at han røg til Atletico. Specielt efter, fordi de mangler angriberen i Atletico. Ham, der scorer masser af mål, laver masser af assist. Det har de manglet lidt efter, de har mistet Griezmann. Og ja, det er blandt andet, fordi João Félix er blevet skadet, ikke fordi han er angriber, men han er offensiv spiller. Så jeg tror, det bliver meget godt for både Atletico og for Rodrigo og skift og for at lave et samarbejde og få et skifte simpelthen på plads. Den sidste jeg har, det var en spiller, jeg ikke har tænkt over. Igen et rygte, jeg overhovedet ikke har hørt om. Det er altså en ung nordmand, der hedder Sander Bav. Jeg tror bare, han hedder Sander Bav. Er simpelthen defensiv midt / central midt i Genk nede i Belgien. Spiller sammen med Joachim Mæhle, som vi lavede et Instagram-opslag den anden dag. Så jeg har bedt at følge vores Instagram. Der er et link i bio, og det står også her. Men det er simpelthen fordi Fabinho er blevet skadet. Han er langtidsskadet. Og det skulle simpelthen være ham, som Liverpool vil hente i erstatning. De har tidligere hentet et par unge spillere, som er i gang med at bevæge sig op igennem rækken, og det vil de simpelthen også gøre med Sander. Jeg synes, det virker ret spændende. Jeg elsker, når topklubber henter unge spillere ind og giver dem en chance. Og hvis det er det, der er rygterne lige nu, det er det, der er rygterne, hvis det er det, der sker, så synes jeg, det er spændende. Er det klogt? Det ved jeg ikke. På nuværende 6, så tror jeg ikke, han får så meget spil, så de har stadig en James Milner og en John Henderson og sådan nogle gavede gutter, der kan komme ind og gøre det i den her sæson, hvor de bare skal køre den på cruise control hjem og vinde mesterskabet. Men til fremtiden, så synes jeg, det er spændende. Jeg synes virkelig, det er spændende. Jeg synes, det Liverpool-projekt, der kører lige nu, det synes jeg er rigtigt. Jeg synes ikke, det er så fedt. Jeg er United-fan. Det er en ærgerival. Men jeg synes, de gør det godt, både spilmæssigt, men jeg synes også, de laver nogle forholdsvis kloge transfers. Det er spændende. Og det var umiddelbart alt for transfertorsdag den her uge, venner. Som sagt, hvis I synes, jeg har glemt noget, så skriv det i kommentarfeltet, mens I er dernede, så like og subscribe. Det vil gøre mig rigtig, rigtig glad. Vores mål er stadig at ramme 25.000 subscribers inden juleaften. Så der begynder at være en lille smule pres på derudover, så ved at følge vores Instagram. Der lægger vi en masse mål op, når der er Premier League, La Liga, Champions League osv. Og så kommer der altså også lidt hurtigere opslag op, end der kommer videoer op. Så hvis I vil være lidt mere opdateret, så hop derind og følg kanalen. Den her fodboldidiot, det vil betyde rigtig meget for mig og for Johan. Og så glæder jeg til i morgen. Der kommer en fantastisk video. Vi ses, venner. Kan I hygge jer?